Jamen i dag der beder de en farsel og gør opmærksom på, hvad det er for nogle nedskæringer, som er i gang sat her, den der 7-5-7-plan. Så det er egentlig for primært at oplyse, om, hvad det er, der sker, og hvorfor er det, vi har en demonstration på torsdag. Vi er jo tilfredse med, at regeringen bliver ved med at skære i uddannelse, fordi det rammer kvaliteten af det uddannelse, vi tager. Og de vil også skære i SU, men i dag har vi mest fokus på, at de vil skære i 10 milliarder i uddannelse generelt, på universiteter og så videre. Så det vi har lavet en aktion med. En happening, hvor vi har stået og prøvet at få folk til at stoppe lidt og snakke lidt med dem. At de vil spare de her 10 milliarder på uddannelse og 20% på SU. Så det vi har gjort, vi har sat nogle boards op, hvor vi har lavet nogle overskrifter, hvor der står, vil du spare forskning, på vil du spare på forskning, vil du spare på studiemiljø, vil du spare på feedback, eller vil du slet ikke have, at regeringen skal skære ned, så kan du sætte den her lille symbolske label. Jeg kommer til demo den 13. kl. 16. Ja. Altså, der skal jo spares alle steder i samfundet, og der er ikke penge nok. Hvorfor er de studerende lige et dårligt sted at spare? Fordi at de studerende er vores lands fremtid. Og også fordi vi har ikke en masse globale ressourcer, vi har ikke en masse landbrug, vi har ikke en masse landbrug, vi har ikke en masse landbrug, eller vores samfund, det er det, vi kan bidrage med, tænker jeg. Man kan jo sige, det ene forslag, det er det her med at skære ned på SU'en, men så vil man jo låne jer flere penge i stedet for, så summen ligesom bliver det samme. Ja. Hvad synes I om det? Jeg tænker, at det er ikke det værste, der kunne ske nogensinde. Men jeg tænker stadigvæk, at det vil gøre det sværere for folk, som er lavere stillet i samfundet, eller som måske ikke har nogle forældre, som har gået på universitetet, eller som ikke har de samme ressourcer økonomisk eller socialt til at søge ind på uddannelser, som faktisk måske lige kan klare det ved at have en SU, der betaler huslejen og basis af mad og sådan. Så kan man måske bedre rumme og tage afsted på studiet. Hvorimod, hvis man skal tage lånepengene, så bliver det lige pludselig et meget stort projekt, når man i forvejen kommer fra et sted, hvor man ikke har ressourcerne til det. Det gør måske også færre ved at starte på en uddannelse, hvis du tænker, at jeg ender alligevel med at have en studiegæld, når jeg er færdig. Så hvorfor ikke bare få et job nu? Ja, fordi hvis ikke man har midlerne og støtten derhjemmefra til at tage sådan nogle lån og betale af senere, så tænker jeg bare, at det måske vil fremme uligheden. Men de åbner jo også op for, at man så må tjene flere penge, mens man studerer og sådan noget, så man også på den måde kan kunne udligne. Ja. Hvorfor er det ikke også en måde, som ligesom gør det nemmere? Jo, det vil jo selvfølgelig være bedre, men igen, så vil man måske skulle arbejde mere og kunne koncentrere sig mindre om sit studie. Og det tænker jeg også er et problem, fordi det er jo igen så, hvor meget dygtigere man så er inden for det, man så skal ud og lave på den anden side. Og nu er vi jo så psykologistuderende, og jeg vil da helt vildt gerne kunne dykke ned i mit fag og kunne gå ud og på den anden side og være en god terapeut eller en god psykolog for dem, jeg sidder overfor, så jeg ikke behøver at give en dårligere kvalitet til dem, jeg skal ud og hjælpe på den anden side. Og sådan tror jeg, at også andre har den. Hvorfor sådan, nu sagde du lige før, inden vi gik i gang, at det var første gang, du sådan ligesom var student, og politisk, måske er det også for dig. Ja. Hvorfor får det her jer til sådan ligesom at blive studenterpolitisk aktiv, hvis man kan sige det sådan? Jeg tror for mig, der den med SU-nedskæringerne, tror jeg ramte mig meget. Altså nu ved jeg godt, aktionen i dag er lige koncentreret om uddannelsesnedskæringer. Men for mig, der tror jeg det, altså jeg tror ikke, jeg ville være startet på universitetet, hvis jeg havde fået så lidt SU, fordi jeg har ikke lige derhjemmefra de samme ressourcer, som andre har. Og så tror jeg måske, jeg ville have sat sig noget lavere, selvom at det var det her, jeg gerne ville. Altså, jeg vil gerne være psykolog, men så havde jeg måske læst noget andet, som havde været mindre krævende, eller taget kortere tid, eller noget andet, sådan, så jeg ikke satte mig en så stor gæld, eller det ikke var en så stor udfordring. Så jeg tror, at det, at man får en så stor SU, vi gør i Danmark, gør, at jeg kan være her med de ressourcer, jeg har og kommer med. Så det var nok det, der fik mig til sådan at vågne op og være sådan, hov, det ville jo have ramt mig, hvis det var trådt i kraft for et par år siden. Ja. Altså for mit vedkommende, så er det værd, at den her sådan kvalitet, at vi skærper kvaliteten af uddannelsen, der stod mig helt meget, at vi kommer fra et studie, hvor vi har altså højst 9 timer om ugen, og jeg var bare sådan, hvad nu hvis vi kommer så går en fremtid ned, hvor vi måske kun har 5 timer om ugen eller mindre. Det var egentlig det, der påvirkede mig helt meget til at tænke, okay, så bliver vi nødt til at gøre noget. Ja.
også, altså de har allerede skåret sidste år, jo, ikke? Ja. Og der har de skåret i, for eksempel i, på vores studie, i de valgfag, vi kommer til at have på forløbet. Altså den mulighed, vi har for en bred vifte at kombinere psykologi med forskellige emner. Så der har de simpelthen skærpet valgfagene, og det er jo en konkret nedskæring, de har lavet, som, som vi også er lidt ked af. Ja. Så, så det er sådan nogle konkrete ting, vi er blevet opmærksom på, som har gjort, at vi startede op med sådan nogle arbejde. Ja. Så man skal sige, okay, samfundet mangler penge, regeringen synes, at nu skal de studerende også holde lidt for, så det ikke kun er alle de andre grupper i samfundet, der skal. Hvis man så skulle pege på en af de her, I har sat op derovre, hvad vil I så, hvad vil I pege på? Hvor, hvor kan man spare, hvis man siger, at det er, det er simpelthen opgaven, der skal spares på området? Jamen, jeg vil virkelig ikke, altså jeg, der er virkelig to ting, jeg ikke har lyst til at spare på, og det er sundhed og uddannelse. Så synes jeg, vi skal spare nogle andre steder i, i samfundet, så. Så jeg har vitterligt ikke lyst til at vælge, fordi jeg kommer til demo den 16. Eller den 13. kl. 16. Ja, der må jeg give præcis det samme svar. Så jeg kan slet ikke få jer til at pege en eneste lige derud, hvor man siger, ej, der kunne man godt måske lige skrue på nogle knapper. Nej, jeg synes, vi skal skrue nogle andre steder i samfundet. Ja, det synes jeg. Ja.